Jeg synes, det er blevet et super godt resultat, og vi har fået indarbejdet de løsninger, som arkitekten havde, blandt andet i forhold til sprosserne, de indvendige, hvordan de skulle have en speciel profilering. Jamen, vi har jo de her buede hjørner her, som har et spor ind på begge sider. Og så buer posten indad på midten. Det samme profil har vi så på den anden side. Og det går så igen her i den vandrette post. Og det samlede resultat, det er bare super flot. De enkelte døre de er jo med en profileret fyldning, og så er der et glas i den øverste del, som gør, at dørene får et helt særligt udtryk. Og det gør bare, at det er en smuk og elegant dør, der er blevet leveret. Det er nogle koblede vinduer, og der er valgt nogle helt gamle hamburghængsler. Fordi man var tilbage og kigge på billederne, man havde til at lægge fra arkivet i gamle dage, hvordan de helt originale vinduer så ud. Og det var egentlig derfor, man egentlig valgte at gå med Vipo. Det var, at de kunne levere det, som var tiltænkt, og det udtryk, som man gerne ville have på bygningen. Processen sammen med Vipo vinduer har været rigtig sjov og til tider ret spændende, hver af at der blev stillet ret høje krav og ønsker fra arkitekten, som skulle efterleves, og så har tiden været en faktor, fordi det var ret sent i processen med renovering af købmandsgården, at der blev valgt, at der skulle skiftes vinduer. Og den opgave har Vipo løftet. Når vi ser tilbage på de gamle sort-hvide billeder, så står vi i dag med en bygning og med en facaderenovering med vinduer og døre, som er fuldstændig intakt med det, der var på de gamle billeder.